meget alkemist. Det er fordi, jeg laver så mange forsøg, og så prøver jeg med alle mulige materialer med kalk og... Det bliver faktisk bedst, hvis jeg egentlig bare lader det komme. Så hvis det så er noget i det, jeg hiver op, ikke, så arbejder jeg videre ud for det. Sådan at tingene ligesom skaber sig selv, at den fortæller sig selv. Det kan godt være, at jeg siger det modsat i morgen. Og så troede jeg, at jeg så noget. Og da jeg så kom tættere på, så gjorde jeg ikke alligevel. Så var det ikke det, jeg troede, det var. De der ting, som jeg tror, jeg ser, dem synes jeg er meget spændende. Og det er også lidt sådan... Altså, det er ikke noget, jeg vil, men det er bare noget, jeg gør. Kan konstatere, at jeg gør. At jeg stikker min hånd ned i sådan en stor gryde og trækker noget op. Og det er ikke alt sammen lige kønt, det jeg trækker op. Jeg forsøger lige at få så planen flade som muligt her. Det er jo nok sådan et eller andet gammelt flyvetema, jeg har. Altså, jeg vil gerne flyve. Jeg vil gerne flyve både når jeg går, og når jeg svømmer, og når jeg er oppe i luften. Jeg vil gerne flyve hele tiden. Nu er det kommet sådan lige sådan et ganske let aftryk her. Og for at jeg lige ved, hvor jeg er henne, så ridser jeg det lige. Jeg skal ikke præge altså nogle huller hernede i. Som glasset skal ligge nede i lige om lidt. Og det her er jo ikke noget, jeg har tegnet, hvordan det skal være. Det er bare mine hænder, der finder ud af, hvordan de skal ligge. Men jeg er nødt til at gøre det sådan nogenlunde uden at tænke mig om. Og glemme lidt, hvad jeg hedder og hvor jeg bor her. Altså, der er jo en gave i glemselen. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved det først, når jeg tager det ud, hvad det er, jeg har lavet. Og så kan jeg så vurdere det bagefter. Jeg tager glasset, som er nede i den her pose, som egentlig ser sådan her ud. Og så fylder jeg hullerne først. Og grunden til, at jeg kun fylder hullerne, det er fordi, at lige om lidt, så prikker jeg i hvert enkelt hul. Og så er der det, at de der pigge på overfladen lige kommer. Så presser jeg glasset ned. Nu bruger jeg den fine her. Sådan at der bliver en forskellighed og en rytme. Nu tog jeg noget bagepulver. Lige drysser lige så stille henover. Så får jeg en bestemt overflade, som glasset kan ikke rigtig hænge i. Og det er bare sand. Sådan. Så er den klar til at komme ind i ovnen. Sådan her ser den så ud, når den er færdig. Den er kommet ud af ovnen, har været flad, og så er den bøjet ned over en form. Eller ret sagt, det er jo ikke det færdige, fordi der er 6 af de her skaller. Og det her det er faktisk halen. Nej, det er nummer 5. Og så er der 4 andre her, som bliver lagt op. Sådan en bænkstyre.